Et dilemma, det er et problem eller en situation, hvor man skal træffe et valg, eller måske lige tænke lidt ekstra over, hvad det er, man skal gøre. Dagens dilemma. Emilie, 12 år. Er det okay, at jeg poster billeder på Instagram af min lillesøster, når hun ikke selv kan sige ja eller nej? Det her dilemma, det har jeg fået Stine Liv til at snakke om. Stine, hun forsker i børn og i medier. Hej Emilie. Der er mange voksne, der godt kunne lære noget af det spørgsmål, du stiller. For det er der rigtig mange voksne, der glemmer at stille. Nu ved jeg ikke, hvor gammel din lillesøster er, men hvis hun er bare en 3-4 år, så kan du godt spørge hende, om hun synes, det er okay. Og så vender du hende nemlig også til, at hun faktisk gerne må sige ja eller nej til at få taget billeder og få delt billeder af sig. Dagens dilemma. Lærke, 13 år. Hej Ultranyt. Mig og min bedste veninde har kendt hinanden i 5 år. Og nu er jeg blevet forelsket i hendes kæreste. Hvad kan jeg gøre? I dag, der er det YouTuberen Alexander Husum, der ser på dagens dilemma. Alexander, han er nemlig selv en del erfaring med op- og nedture i kærlighedslivet. Hej Lærke, det er et super, super godt spørgsmål, du kommer med der. Jeg tror, det er en helt normal ting, for man styrer ikke rigtig ens følelser, også selvom det er ens ven. Men jeg synes, du skal vurdere, om din veninde betyder nok for dig, altså hvem du helst vil have i dit liv, så vurder om venskabet ikke er vigtigt, og så bare vide, at der er drenge nok i hele verden til at du nok skal finde en, der er mindst lige så sød som ham, som du er faldet for. Det kan jo også være, at du kun er faldet for ham, fordi han er lidt spændende i forhold til, at det er forbudt. Giver det mening? Så bare, jeg synes faktisk, hvis det var mig, så havde jeg glemt alt om ham, haft min veninde, og så fundet en anden fyr. Dagens dilemma. Noah, 10 år. Min lille søster vil altid gerne lege med mig. Må jeg godt sige nej nogle gange? Og hvordan gør jeg det, uden at hun bliver ked af det? Jeg har fået Silas Cornelius til at snakke om dagens dilemma i dag. Silas, han spillede hovedrollen Bjørn i sidste års julekalender Julefeber. Og så er han både storebror i virkeligheden og på skærmen. Hej Noah. Sådan er det at være storebror. Så husk at du det, så længe du kan. For når din søster bliver ældre, så har de nok ikke lyst til at lege med dig hver dag. Så mit råd er, at du laver en aftale med din lillesøster om, at I laver noget hver dag. Og så kan I måske få jeres forældre til at planlægge det for jer. Og på den måde, så giver du hende noget legetid, og så din lillesøster giver dig noget frirum, hvor at du kan løbe rundt og lege med dine venner eller spille, eller hvad I nu har gang i. Og det var egentlig mit råd, så jeg håber, I kan bruge det, og så må du bare have det godt. Vi tager lige et sidste dilemma i den her omgang. Dagens dilemma. Pige, 11 år. Hej Inge. Mine forældre er skilt, og jeg kan ikke så godt lide min fars kæreste. Mig og min søster har prøvet at tale med ham om det, men han er ligeglad. I dag der har jeg selv valgt at svare på dagens dilemma, fordi jeg har også prøvet, at en af mine forældre fik en ny kæreste, som jeg ikke havde det så godt med. Men nu ved jeg jo ikke, om det er en ny kæreste, din far har fået, så det er fordi, det hele stadigvæk er lidt nyt, og man lige skal lære hinanden at kende. Din fars kæreste skal vende sig til, at din far også har jer børn, som han elsker rigtig højt. Og I skal vende jer til, at jeres far har mødt en anden, som han sikkert er rigtig glad for. Hvis ens forældre de bliver skilt, og de så får nye kærester, så tror jeg, at man skal se den nye kæreste som en bonusvoksen, man har i sit liv, og ikke som en erstatning for sin mor eller far. Det kan også være, at I lige skal finde ud af, hvad det er, I har til fælles, og hvad I kan snakke om, som kan være jeres ting. Det er altid de voksnes ansvar, at der bliver snakket om tingene derhjemme. Men det er så sejt, og det er så godt, at du har taget fat i din far, og det vil jeg bare virkelig gerne råde dig til, at du gør en gang til. Og hvis ikke det hjælper, jamen så prøv at tage fat i din mor eller en anden voksen og snak med dem om det. Det var alle fire dilemmaer, som jeg havde plads til i denne her omgang. Hvis du har et dilemma, du godt kunne tænke dig at tage med næste gang og få nogen til at besvare, jamen så skriv det lige i en kommentar til den her video, eller skriv det til den her mail, eller send os en DM på Instagram lige her.